Institute for Scientific Freedom. Du har også andre kasketter på og har haft en lang karriere i den her branche. Og noget af det, der ligesom spænder øjnene op hos mig, det er, at du har været ude og turnere for en modstand mod brug af mundbind. Og det kommer lidt bag på mig som lægefaglig, når du som lægefaglig person gør det. Vil du lige begrunde, hvorfor du er imod mundbind? Altså nu kigger jeg jo på, hvad videnskaben viser, og der er lavet en række undersøgelser af, om man kan forebygge influenza-lignende sygdom, hvilket corona jo er, med mundbind. Og de har ikke kunne vise nogen effekt af mundbind. Og hvis der overhovedet er en effekt, så er den i bedste fald minimal. Og så synes jeg ikke, at man skal forlange, at en hel befolkning skal gå rundt og ligne bankrøvere. Man kunne i stedet for sige, at hvis der er nogen, der er bange for at blive smittet, så kan de da bare selv bære mundbind. Men at forlange, at alle os, der er raske, skal gøre det, det berettiger videnskaben ikke til. Og derfor vil jeg gerne se den dokumentation, Søren Brostrøm fra Sundhedsstyrelsen mener, han har, for han udtalte for få dage siden til Danmarks Radio, at der er dokumentation for, at mundbind virker. Det kan jeg altså ikke se, der er. Jeg hørte ham sige, at han har dokumentation nok til at kunne anbefale det som et supplement. Vi har et klip med Søren Brostrøm. Jeg er ikke sikker på, at han siger lige nøjagtigt det, du efterspørger der. Men lad os prøve at høre, hvad han har sagt omkring den her debat. Jeg er også nødt til at være ærlig og sige, at vi har ikke den perfekte evidens for mundbind. Og det er jo noget, vi også har diskuteret før, fordi vi sagde jo faktisk noget andet i foråret, hvor vi ikke var overbeviste om det. Men vi blev overbevist om, at der er blandet udenlandske erfaringer og nyere dokumentation. Så der er i vores lys tilstrækkelig dokumentation til, at vi kan se, at vi får et supplerende beskyttelse ved at bruge mundbind. Og det er også det, der anbefales af myndigheder i udlandet. Det anbefales også af det europæiske smitteagentur, som så sent som i går, tror jeg, udsendt en ny opdateret retningslinje. Det anbefales også af WHO. Så der står vi på solid grund. Jeg ved godt, der er nogen, der udfordrer og siger, at der mangler evidens og sådan noget. Men det er altså, der er rigelig dokumentation for, at vi i den nuværende situation kan tage det ind. Han konkretiserer det jo ikke, men han siger, at der er rigelig dokumentation. Det bliver også anbefalet af WHO. Er det ikke godt nok for dig? Jamen, det passer jo ikke. Jeg har jo læst på den dokumentation, der findes. Det er jo ikke rigtigt, hvad Søren Brostrøm siger, og derfor skal han lægge sin dokumentation frem. Altså, hele den her epidemi har jo været kendetegnet af, at man ikke har lagt data frem, så borgerne og videnskabsfolkene kan diskutere, hvad de viser. Det er jo ikke i orden. Så noget med mundbind. Når du selv har haft en lang karriere i branchen, så kan jeg spørge som ikke fagperson, altså holder det ikke spyt og partikler tilbage at have en mundbind på? Jamen man kan have alle mulige teoretiske og laboratoriemæssige overvejelser, om det nu virker eller ikke virker, men der er rent faktisk lavet en lang række undersøgelser i virkeligheden af, om de virker eller ej. Og de har altså ikke kunne vise nogen effekt, og det er jo det, man må holde sig til. Og derfor kommer vi ikke videre, før Søren Brostrøm lægger den overbevisende dokumentation, som han kalder det, som jeg ikke mener overhovedet eksisterer. Det skal han lægge frem. Og hvorfor har vi i hele det her forløb, som jeg sagde, overhovedet ikke kunne diskutere videnskaben? Det er da noget fordækt, noget, der er foregået. Og så er corona jo, som jeg sagde, ikke mere smitsom end influenza. Og i modsætning til, hvad de fleste tror, så er den ikke engang mere dødelig, fordi dødeligheden ligger på omkring 0,2%. Det gør den også for influenza. Når du, Peter Goethe, efterspørger dokumentationen for at bruge mundbind, så kan jeg også spørge, det du henviser til, om det er undersøgelser fra udlandet eller hvad det er, har du dokumentation for, at mundbind ikke virker? Jamen sådan tilgår man ikke videnskab. Altså, jeg har ikke dokumentation for, at der ikke er et kinesisk T-stel, der er i omløb omkring jorden, men det er ikke særlig sandsynligt, at der findes sådan et kinesisk T-stel. I videnskaben skal vi have positiv dokumentation for, at noget virker, for at vi anbefaler det. Det er hele grundlaget for vores sundhedsvæsen. Men hvad er det så for undersøgelser, du hensyder til? Jamen, der ligger en oversigt frit tilgængelig på internettet over alle de nyeste undersøgelser, som Søren Brostrøm henviser til. Og der har man ikke kunne se nogen effekt af mundbind til forebyggelse af influenza-lignende sygdom. Sådan er det altså. Og derfor kommer vi ikke videre, før vi kan diskutere, hvad det er, Søren Brostrøm mener, han har set, som vi andre ikke har set.
Det er fra professor Peter Götze, der altså udfordrer systemet og Sundhedsstyrelsen lidt på det her spørgsmål. Tak skal du have for din holdning her til mig.